Den første gang, jeg prøvede at skyde, det var i folkeskolen af, hvor jeg skulle prøve at skyde op på skydebanen. Jeg var ikke særlig gammel dengang, så sidenhen så er det bare vokset til mere. Skydning det er en god ting, hvis du har haft en hård og træls arbejdsdag. Så når du skyder, så er det sådan lidt afstressende for mig i hvert fald, så kommer jeg til at slappe af, når jeg har skudt. Jeg hedder Martin Mohr Jacobsen. Jeg er børne- og ungdomstræner i Trehøje Skytteforening. Begge alle på den her bord. For 5 år siden, der manglede nogen til at hjælpe med i klubben som træner. Og så blev jeg enig, så kunne jeg da prøve det. Godt. Det var jo sjovt at lære børnene at skyde. Og så især når de gør det rigtig godt, det er den bedste følelse, man næsten kan få. Jeg kigger ud af siden her. Det er sjovt at konkurrere mod hinanden. Det er sådan en speciel bund, man får nærmest. Junioren skal prøve at være bedre end træneren, og træneren skal ellers være lidt bedre end de er jo. Må den være sådan her, Mikkel? Det er samme bane som sidst. På med hørevand eller hvad? Det jeg kan give til unge, det er, at de kan få en god træning, hvor de kan træne sig selv med at få ro på sig selv. Plus det, at de også kan få en god venskab med i klubben, fællesskab og det hele. Om så kæmpe, Christian. Kæmpe, kæmpe. Og når man har haft sådan en dag her, hvor vi har 3 timer på banen, der, så er det næsten bedst del, at lige slutte af med dagen, så jeg kan snakke lidt om det. Her kan godt gå en halv time til en time, før vi går fra banerne, ja, når vi er færdige. Jeg tror, jeg taber. Pas. Godt, Magnus. Når de unge de rykker sig, så har man gjort et eller andet godt jo. Jeg har godt nok tænkt over kun været, men det tror jeg sgu ikke, jeg kan. Jeg kommer så langt ind i det, jeg kommer til at savne det, hvis jeg gør det.